Det Måske. Jeg kan godt spise et billede af Nata og er I bøger? ja, tror jeg. Det er så svært det her. Du skal bare gøre sådan her. Jamen du er jo også meget klogere end mig. Det er dejligt at arbejde sammen med en på samme niveau. Ja, det er det. Så Lasse, så tid til din månedlige samtale. Så Lasse, er det noget du snakker om? Noget du snakker om? Hvad Lasse? Lær. Bare kom ud med det. Kom ud med det, Lasse. Lasse, du er god som du er, Lasse. Jeg skal nok tage en snak med de andre, Lasse. Det skal jeg nok, Lasse. Det gør jeg, Lasse. Er du okay, Lasse? Det er godt, Lasse. Det er godt, Lasse. Tak. Velkommen. Går pisten nu klokken 4, du kan ikke gå til træning. De forbandede lektier. Det er dejligt at få tid til at lave vores lektier i skolen, så vi kan nå til træning. Det er det med dig. Ja, det er rigtig dejligt. Nu har vi lige haft stoppetime, så har vi ikke engang frikvarter. Ja, det er træls. Det er mega træls. Det er dejligt, vi har frikvarter nu efter så 2 lange timer. Jeg har spillet golf. Ej, det er bare dejligt. Det er træls her fredag, og det er snart er weekend, men vi er først fri klokken 3. Det er det med en lang dag. Det er dejligt, vi har haft så mange timer alle de andre dage, så vi kan få tidligt fri om fredagen. Ja, det er skønt. Ja. I går der sprød en mega godt mund, så blev den offside på. Det var bare træls. Hvad er offside? Ved du ikke det? Nej, jeg ved ikke så meget om din sportsgren. Og det er så godt efter, at jeg har været ude og prøve din sportsgren i går. Så ved jeg, hvad der er en offside og sådan noget her. Men det var også mega sjovt. Jamen det var det. Det var hyggeligt. Ja. Undskyld, jeg kommer for sent. Hej Lasse, hvordan kan det være, at du kommer for sent? Jamen, min bus den passer simpelthen ikke. Nå, det gør ikke noget. Jeg kan ikke komme til før nu. Jamen, sæt dig ned. Tak. Det er dejligt, at vi først skal møde over 10, så passer det lige med min bus.